And therefore, we have created this new amazing product called Foamy. Ja, Mads Faurholt Jørgensen, nu sidder du med et dejligt stort smil på. Hvad tænker du, når du ser sådan en reklame her? Jeg synes, den er rigtig, rigtig god. Jeg synes, den er rigtig fed. Og da jeg lige fik muligheden for at lære mere og mere produkt inden, så var det egentlig helt klart en af de ting, jeg var meget entusiastisk omkring. Det var, jeg synes virkelig, jeg formåede at skabe en god visual brand identity, som man virkelig kan relatere til. Og så er det jo klart, at jeg er personen, der går sådan her med min mikrofon hele tiden, fordi at jeg netop går fra møde til møde. Ikke? Hvorfor har du så ikke en? Ja, lige præcis den udfordring, ikke? At det ikke en gang før, at Joachim kom til mig og sagde, at der er en virksomhed, der har fået med, at vi skal have dem herind og sådan noget, at det har slået mig, at det her det fandtes. Ikke? Ja. Så jeg går ikke rundt med den der kasse i hovedet, der siger, at jeg skal have det her produkt, fordi det mangler lige præcis i mit liv, for jeg vidste simpelthen ikke, det eksisterede. Jeg vidste ikke, der var en løsning omkring det. Så jeg har brugt hånden i stedet for at gået med den og snakket. Og så lyder man sådan her, når man taler. Ja, men det er sådan Darth Vader eller sådan noget i stedet for jer. Jeg siger, du havde fødselsdag for et par dage siden, Mads, og i den anledning, der har Kenneth Tram taget en lille ting med til dig. Til manden på farten. Vi har lavet sådan nogle, der er 6 forskellige farver, og faktisk emballagen opstår ved en decideret fejl. Ja. Vi havde jo ikke amatører, som vi var, taget udgangspunkt i, at pappet også skulle komme op og hænge. Så da vi har fået trykt 40.000 stykker, så stod vi med stedet. Og så tænkte vi, så skal vi et eller andet på, og så siger min kompagnon, på, at vi sikkert så skal der bare ligne et headset. Ja. Og det har faktisk blevet sådan lidt en signatur, de der gaver, vi har fået, eller emballage, vi har lavet, hvor folk, når de giver dem som gaver, de synes, det er rigtig hyggeligt. Ja. Og for folk, der sidder ude, hvad koster sådan en her? Den koster, selv tak, en koster 99, okay. 2 koster 179. Okay. Og vi har valgt at lave en dobbeltpakke, fordi når det så først er, man har taget ind... Det er jo et sjovt produkt. Ja. Du tager det ikke på at hensyn til dig selv. Nej. Det er jo hensyn til andre mennesker, man bruger Foamy. Ja. Så når du køber gaven, så er det for at glæde andre. Ja. Det er noget sjovt noget. Ja. Så man giver den faktisk til en anden for at give den til sig selv, ikke? Så det er din kæreste, der burde... Så Joachims kæreste burde man give den til Joachim og så sige, værsgo, det er en gave til dig. Og derfor er der 2 i, så I begge to kan kommunikere, mens I er på farten. Det var det, der var tanken. Fantastisk.